Når mennesker foretager sig noget, som vi normalt mener er moralsk problematisk, så sker det samtidig, at man hører dem forsvare det, de har gjort, ved at sige, at målet helliger midlet. Men hvad vil det i det hele taget sige, at målet helliger midlet? Er det et almengyldigt moralprincip, som vi kan bruge i vores daglige liv med og mod hinanden? For at komme i gang med at diskutere det spørgsmål, vil vi i dette oplæg se nærmere på et velkendt filosofisk eksempel, nemlig den tikkende bombe. Forestil jer, at Jack Bauer fra 24 timer endnu en gang er kommet på sporet af en terrororganisation. De har fået fanget terrorlederen. Han sidder inde i forhørslokalet. De ved, at han har anbragt en atombombe et eller andet sted i New York. De ved, at bomben er sat til at springe inden for 24 timer. Spørgsmålet er nu, hvordan finder de ud af, hvor bomben er? De har anvendt alle normale afhøringsmetoder for at få oplysningen ud af terrorlederen. Men han har vist sig uvillig til at afgive de her informationer. Jack Bauer ved fra tidligere sæsoner af 24 timer, at hvis han anvender det, man i visse kredse betegner moderat fysisk pres, det vil sige tortur, kan få oplysninger ud af terrorlederen, som han ellers ikke ville kunne få. Spørgsmålet er nu, skal Jack Bauer torturere terrorlederen? De fleste mennesker, jeg har stillet det her spørgsmål til, vil sige, at i den her situation, der er det faktisk okay at torturere terrorlederen. Hvorfor? Jo, fordi det gode, som Jack Bauer vil opnå og forhindre, at massevis af mennesker i New York bliver dræbt eller lemlæstet, opvejer de midler, han skal bruge for at nå frem til det her mål. Kort sagt, fordi Jack Bauer har et godt mål, han vil frelse en masse mennesker, så er det okay for ham at torturere en terrorleder. Målet helliger altså midlet. Det mål, man vil, er godt, og det er så godt, at det opvejer det onde, man gør for at opnå det. Det her eksempel kan jo selvfølgelig lyde noget fortænkt og Hollywood-agtigt, men det er det faktisk ikke. Hvis man ser lidt på, hvordan der inden for eksempel den amerikanske efterretningstjeneste er blevet argumenteret, så er det præcis det her spørgsmål, som ofte melder sig. Den tidligere amerikanske vicepræsident Dick Cheney har i en netop udgivet eller publiceret dokumentarfilm, Verden ifølge Dick Cheney, søgt at begrunde, at det var i orden, at CIA anvendte waterboarding og andre metoder for at forhindre terrorangreb på USA. Og Dick Cheneys argument var præcis målt helliger midlet. Fortæl mig, hvilken terrorhandling du ville tillade, spørger han til dokumentarfilmskaberen, hvis bare fordi, at du ikke var villig til at gå på kompromis med dine principper, bare fordi du ikke var villig til at være et ondt menneske. Et andet eksempel på den her problematik kan man finde i Catherine Bigelows Oscar-nominerede film, Zero Dark Thirty, som er en redegørelse for en beskrivelse af CIA's jagt på Osama Bin Laden. Og i den her film, der fremstiller Bigelow den her jagt, som at den i det mindste på visse områder involverede brugen af waterboarding, psykologisk tortur, langvarig indespærring, som et middel til at få fat i Osama bin Laden. Igen, målet at få fat i Osama bin Laden retfærdiggør midlet. Spørgsmålet er imidlertid, om det her princip er moralsk forsvarligt. Er det et godt moralprincip? Er det et princip, vi kan og bør anvende? Der er i hvert fald nogle overvejelser, man bør gøre sig, når man begynder at snakke om, at målet helliger midlet. For det første så er det eksempel, vi lige har kigget på, tortur for at frelse uskyldige mennesker, et moralsk og praktisk særtilfælde. Det er yderst sjældent, at jeg har mulighed for ved at udføre en direkte og i mange sammenhænge moralsk problematisk handling, er i stand til at redde utrolig mange mennesker. For det andet er det også meget sjældent, at jeg kan være fuldstændig sikker på, hvad konsekvenserne af min handling bliver. Derfor kan der være grund til at være forsigtig med at generalisere ud fra det her ene eksempel, til at sige, jamen så helliger målet midlet. En anden overvejelse, man skal have inde her, er, at vi må skelne mellem forskellige betydninger af, hvad det vil sige, at målet helliger midlet. Mener vi, at fordi målet er godt, så gør det også midlet godt. Det vil sige, at det, at vi torturerer et menneske for at frelse en hel masse andre mennesker, betyder, at den her handling er god, at tortur i den her situation er godt.
Eller mener vi bare, at tortur her er det mindste onde, ikke? Et nødvendigt onde. Noget, vi desværre er nødt til at acceptere og leve med, for at kunne forhindre noget helt forfærdeligt i at ske. En tredje overvejelse, som man skal tage med i betragtning her, er, at når vi begynder at argumentere ud fra målet hellige middel-princippet, så anvender vi faktisk et argument, som er strukturelt set helt identisk med det, som terrorister og fanatikere normalt bruger, når de skal begrunde det, de gør. Når en abortmodstander i USA skal forklare, hvorfor det var i orden for ham at bombe en abortklinik, så er argumentet normalt noget med, at det er for at frelse en hel masse mennesker. Det er for at gøre noget godt. Det er en højere sags tjeneste. Og det er i hvert fald værd at overveje, om det for moralsk kompetente og ordentlige mennesker som os er en god ting at begynde at anvende den samme type af argumenter, som religiøse fanatikere og terrorister benytter sig af. Hvad kan man samlet sige om princippet målet helliger midlet? Med udgangspunkt i det, jeg lige har sagt, er der i hvert fald to, måske tre konklusioner, som det er værd at drage. For det første så skal man passe på med at generalisere ud fra moralske og politiske særtilfælde, som for eksempel eksemplet med den tikkende bombe, til generelle almengyldige principper. For det andet så er det værd at huske på, at bare fordi en handling kan være nødvendig at udføre for at forhindre noget forfærdeligt sker, betyder det ikke nødvendigvis dermed, at den handling, man udfører, er god. Det betyder blot, at den er nødvendig. Det er en skelnen, som det kan være meget væsentligt at drage. For det tredje, og måske væsentligst, så er det værd at huske på, at princippet, målet, hellige midlet, egentlig ikke besvarer det væsentligste moralske problem i den her sammenhæng. Selv hvis vi medgiver, at målet nogle gange hellige midlet, så har vi dermed ikke sagt noget som helst om, hvornår målet hellige midlet. Og det væsentligste spørgsmål her må være, hvis målet helliger midlet, hvornår gør den så det? Og det spørgsmål er selve princippet målet helliger midlet ude af stand til at besvare. Det er en one size fits all løsning på et meget komplekst og meget vanskeligt moralsk problem.